Jeg hedder Leroy Jeffo Mortensen. Jeg bor i Helsingør, og jeg har sagt op til flere omgange, hvad der vil af konsekvenserne vil være for Familieretshuset, Ankestyrelsen, Civilstyrelsen, og desværre er det jo sådan, at de administrerende direktører i Familieretshuset, Ankestyrelsen og de juridiske rådgivere i Familieretshuset, Ankestyrelsen og deres sagsbehandling har vendt en meget konkret sag, og det er jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, jeg havde forventet siden 2007 og frem til år 2026. Det er 24 år, jeg måtte lide under deres overvågning, kontrol og tilsyn for danske myndigheder, der i realiteten ikke forstår konsekvenserne og deres handling og deres action over for udviklingshæmmede, handicappede personer i det danske samfund overhovedet. Desværre er det jo sådan, når man ikke forstår de udviklingshæmmede eller de handicappede personer i det danske samfund, så er det jo lidt svært for almindelige mennesker, der ikke er udviklingshæmmede, ikke har fysisk eller psykisk handicap selv, eller ikke er ordblind eller andre af den slags sygdomme. Men man kan beskylde udviklingshæmmede for alt, lige fra at have overvågning, kontrol, tilsyn og mange af de ting, og stort set lave rav i de udviklingshæmmedes tilværelse. Jeg har jo bedt om at blive udmeldt. Det gjorde jeg i 2023. I 2024 ringede jeg ind til Familieretshuset, og de stadig ikke vil kunne gøre noget ud over for de udviklingshæmmede borgere i det danske samfund overhovedet. Statsministeren og justitsministeren inde på Folketinget, de vil ikke gøre noget ved det alligevel, og Aftenshowet, Godmorgen Danmark, Aftenshowet og mange af de underholdningsprogrammer, der er i øjeblikket på danske tv-kanaler, vil ikke gøre noget ved